Godmorgen derude i Lejland. Det her det er den første video af en uendelig række af videoer om, hvordan det hverdagen foregår i en lille maskinudlejningsvirksomhed. Jeg skal lige ind på kontoret her. Der er ikke nogen af de andre, der er mødt endnu, men det er også morgen. Så jeg plejer som regel at være den første, medmindre der er en masse kørsel fra morgenstunden. Og alle lastbilerne, begge lastbiler er hjemme lige nu, så der er nok ikke nogen kørsel her fra morgenstunden, så havde Carsten været afsted. Der står lige en enkelt ged, der lige venter på at blive klargjort. Den skal ud igen på fredag. Så lad os se, hvad vi kan få dagen til at gå med. Følg med på kanalen, der kommer masser af nyt indhold. Jeg har lige bedt kaffemaskinen om at lave en gang morgenbryg, så man lige kan få gang i systemet. Men følg med på kanalen.